Jeg var meget glad for en mand for 24 år siden, og jeg mødte ham igen for 2 år siden. Jeg gjorde det i mellemtiden, som jeg altid gør. Jeg stak af. Nu har han sendt min digte retur, og I får et af dem her. Jeg fik kvalt dig. Det tog lang tid, men til sidst blev du helt stille. Og nu står du her årtier efter, med tilbagetrukket sind og rosa læber. Hvad jeg har lavet? Jo, jeg gik under isen, og der sad jeg så og digtede. Hvordan det går? Jo, tak, siger jeg og deklamerer. Jeg er på dybt vand under en våge. Mit sprog fryser til. Jeg kapper fortøjningerne og flyder til havs. Ro og mørke. Nå, nå, siger du og kigger dig omkring. Du er venlig og formel på en kuldslået måde. Mine skuldre gyser, ryggen isner. Hvorfor er du så død? Men så husker jeg, at jeg kvalte dig. Det er længe siden nu, og din stivhed er for længst sat ind. Jeg læner mig op ad dig, eller prøver, for du er ret, ret på benene af en død at være, og rykker hurtigt væk, bare millimeter nok. Dit betræk af hud er varm vanilje. Det taler med min hud, og de er allerede venner. De husker hinanden og byder velkommen, og udveksler skarpt klare minder og nye erfaringer. En mere? Nej, sådan en har vi aldrig stødt på, siger min hud til din, men andre slags, og de hygger sig, din hud og min. Du og jeg får kaffe og smagløs mad på caféen. Den tager det pænt i min krop. Den ved, at der er noget på spil, og at den skal trække i passende folder og makke ret og rette ind og give tid og komme råd og bla bla bla. Og den arter sig og vil bare slå armene om din krop. Og imens deler vores bevidsthed og det der det landskab, der er kommet til siden sidst. Det er ikke meget. Og vi lader som ingenting. Jeg gør i hvert fald. For jeg har noget at skjule. Meget at skjule. Alt at skjule. Du har ikke. Du er et ocean af køligt fravær, og jeg er en ørken af længsel og savn, som jeg først ser nu, som jeg aldrig har kendt. Ja, man må jo komme videre, siger du. Niks, tænker jeg. Bliv her. Og jeg er 19 igen, og jeg kan mærke, at jeg bliver nødt til at tude, hvis jeg ikke får min vilje. Og det er ikke kun min vilje, det er hele universets vilje, at vi er sammen. Din hud og min bifalder og klapper. Adlyd universet, råber de, og er vilde efter at omfavne, men nøjes med at rykke tættere på. Og du er stadig død, og jeg er mindre end et øjeblik fra at græde. Og nu stikker jeg hånden dybt ned i halsen på dig, og fisker en stor bid æble op, imens ligger dine øjne på min hals. De falder ikke ned, de flyver ikke op, de hviler. I dem er ro og mørke, og jeg bliver svag i hjernen, og ordene står i kø, uden at ture bevæge sig. Og du hikster efter vejret, og trækker det igen, frit og roligt. Og alt i mig jubler nu, og du er kold i røven, og varm om hjertet for en anden.